Det her er bare en lille video over noget af det håndarbejde, jeg har lavet. Det er et meget lille udpluk. Første, som I ser, det er lavet med strikkering, som stadig også er nyt for mig. Og det sidste, I ser videoen, det er strikket på almindelig gammeldags vis, og så er der også en del hækkelarbejde. Den skal være cirka 2 meter, inden jeg kan afslutte. Her der strikker man ikke rundt, men man strikker et fladt stykke på strikkeringen. Det giver et rigtig fint mønster. Et smukt halsterklæde med rose. Mønstret er fra Pandora. En dejlig, dejlig trøje til min lille nevø. Den var han glad ved. Og en rigtig sød lille hæklet vest til min niece. Ja, så har jeg hæklet et rigtig slumre tæppe af alle garnresterne. Og det er jo altså ikke kun os, der nyder det. Det gør vores hund også. Næsehuerne, de er også rigtig søde. Håber I fandt lidt inspiration. Og tak fordi I kiggede med.